Godmorgen. Så har jeg taget mig sammen til at stoppe igen. God lørdag. Men det er bare sådan en morgenvideo, hvor jeg er stoppet. Så lad os prøve at holde den sådan lidt kort. Det er så heldigvis ikke blæst helt vildt i nat. Så det er nok sådan blæst. Kommer også noget mere blæst. Men det er så lørdag dag. Jeg vil finde noget på YouTube og kigge. Jeg spiste min ostebolle i nat. Og en lille smule mere slik. Så det er fint nok. Jeg skal ikke sådan, når jeg skal spise mad. Yes. Vejret har været dårligt. Vejret har været dårligt mange uger. Jeg tror bare, det fortsætter sådan næste uge, 14 dage. Men jeg tror, når lige pludselig, når vejret skifter, så tror jeg, det skifter nærmest sådan til forår. Min dyne er rodet sammen, så jeg har haft det lidt køligt, fordi den der dyne er glædet ned i nat her. Yes, må lad os tage et glas saftevand. Men jeg vil så set bare finde noget på YouTube. Det kan være den der Lego-video, jeg er ved at kigge på 3 timer. Klokken er så 10:09. Nej, jeg skal have lidt brød i maven og sådan noget. Det er ikke sådan, jeg skal gå og sulte mig. Så jeg spiser den der ostebolle. Nu spiser jeg ikke mere, men jeg skal spise de der æg i aften. Jeg laver spejlæg med karry, halløj. Gør det i eftermiddag. Yes. Blanden er en saftemand. Men det er der lørdag i dag. Så bare frem til fredag, så kommer min luftepenge. Så er der faktisk kun få dage til min forældrepension kommer. Jeg har lavet glade på mit budget fra marts. Jeg skulle have ca. 3.000 tilbage, så det er marts. Marts kan jeg godt betale, hvad jeg skal. Plus, jeg kan også købe på en 1.000 kr. Sædel eller andet der. Det bliver så 500 kroner af sandblad, og så 500 Lego, og så bliver det så ikke så meget mere. Og så 1.000 kroner kan jeg gemme 1.000, og så har jeg skylder min gamle mor på 100. Så vil jeg have 700-800 til lommepenge. Så det kan godt lade sig gøre, men så er der sådan heller ikke, så er der heller ikke penge til mere. Så må jeg vente til den 25. marts, og så er det jo snart forår. Så men det er fint nok, og så får jeg jo 20 kilo sand plus 1200 Lego-klodser. Jeg skal have mere saft. Og det er jo ikke nok det der.
det blæser godt derude, kan man. Så bliver bare indenfor, skal gå ud af. Det bliver også blæst. Det bliver sådan nogle ikke særlig gode dage med vejr, i hvert fald de næste mange dage. Jeg bliver også meget lidt minus 6 grader, så jeg. Og der er også alt det der i Ukraine, der hvis Rusland rykker ind i Ukraine, jamen det vil så påvirke alt muligt, ikke kun ja, det vil påvirke alt muligt økonomisk uro, aktier og energipriser og alt muligt stiger. Det vil påvirke alt muligt, ikke kun økonomisk uro og inflation og alt muligt. Så nej, USA mener, at Rusland rykker ind i Ukraine i løbet af nogle dage. Så er de også ved at evakuere flere hundrede tusind mennesker fra en af de der provinser. Altså ind til Rusland. Yes, men det må de selv ligge og rode med. Det kan jeg ikke gøre så meget ved det der, så heldigvis langt væk fra Danmark. Men altså dem der bor i Ungarn og sådan noget, de bor altså ikke lige pludselig så langt væk derfra. Ungarn og Rumænien og sådan noget, de er altså medlemmer af EU. Yes, men nu vil jeg tror kigge se på den der 3 timers Lego video. Fra den der Lego butik i USA, Atlanta Brick Company. Yes. Men jeg spiser så ikke noget før. Jeg tager måske en skive rugbrød. Middagstid, og så skal vi lave æg, det der æg. Der kommer så nok heller ikke noget video før. For Atlanta. Nej, der er det bak med æg her. Der er 3 æg tilbage her. Jeg skal lige have spist de æg her.